cykler og på alle måder generet både hinanden og omgivelserne. Har alt det her været fuldstændig forkert? Ja. Nå, jamen undskyld, siger man er blevet perlevenner lige pludselig. Fra det ene øjeblik til det andet, så elsker de hinanden. Og her Quincy byder sin modstander på en kop øl i 2000 der. Der er jo altså stadigvæk en lille ting der. Foran Arensdorf er en meget berygtet ridder med et stærkt lakket ry, der kommer fra Sverige. Han er kendt. En glimrende bedrift af herre. Og det næste sekundant på banen, det er herre Svend Grød. Det er, at man formår at styre hen. I virkeligheden så skal man og hest være studiose.